det er I selv skyld i, fordi Margrethe var så venlig sidste år og fortælle, at hvis du samlede en vis sum penge ind i landsindsamlingen, så ville du komme forbi Dansk Folkepartis gruppeværelse og bag med spilboller og synge sang. Og så blev jeg udfordret til landsindsamlingen jo sidste uge i radioen. Og det var så sådan, at hvis vi samlede 10.000 ind, jeg tror det var lidt mindre end du kunne samle ind, men 10.000, så skulle jeg komme herind i Liverpool-trøje, det sagde jeg selvfølgelig ja til. Og 15.000, så ville jeg synge af dig. Sådan ja. Ikke også? Og selvfølgelig store, sådan nogle, der kan hænges op på nøglen, ikke? Og så ved jeg også, at det altid er godt med nøgleringe. Så der er lige en stak nøglering til jer. Der er også selvfølgelig... Der er nogen, der godt kan lide jord, som vi også har fra vores liv. Jeg er rigtig god til det der med at have en gavebåd. Og det koster 40 milliarder. Jamen, det er ikke så meget, ikke så meget, det gør noget. Internationalt udsyn. Jeg ved, at du vokser op med tipslørte. Dom, ja. Og vi har brug for det, fordi selvom vi radikale går efter bolden, så kan det godt gøre last på manden. Det er den nye radikale stil. Derfor så får vi det her. Vi har brug for det. Nej. Det er super godt. Ja, det kan man altid lide. Og jeg er ikke nogen, der ser, hvis man har den på herinde og rejder. Præcis, I ved godt, at Liverpool er ejet af New England Sports Venture. Så vi skal jo have samråd, men vi skal have et møde, hvor vi undersøger. Jeg er sikker, at det er os, der har vetoret det her. Det er heldig godt, du er det.